Godmorgen alle sammen, og glædelig 4. december, tror jeg nok det er. Vi er lige vågnet. Mega dejligt, klokken er snart 10. Ups. Og så har vi lige alarm. Og så har vi lige sat Harry Potter på, som vi gik i gang med at se i går, men faldt i søvn til. Så det kommer også en lille stemning af. Så vi ser lige Harry Potter, og så skal vi op og spise. Og så skal vi på julemarkedet. Hej venner. Jeg bliver ved med at sige hej venner. Nu er vi kommet ind til Alexanderplatz og har fået morgenmad og det hele. Så det er lækkert, ikke skal. Og nu går vi over, og der er mindre mennesker i dag, så vi kan rigtig kigge på julemarkedet. Og og betale penge for at komme derop. Men jeg har på fornemmelsen, at min højdeskræk vil gå fuldstændig amok, hvis jeg skal derop. Så jeg vil blive helt hysterisk. Jeg kan ikke engang klare at flyve, så jeg tror, der er helt langt op. Så jeg tror lige, at jeg springer over med at gå op i det der fjernsynstårn. Men ja, nu skal vi hen til et andet julemarked, som ligger lige her. Vi skal bare jule. Ikke også, skat? Ja, han er allerede træt af det. What to do? Hvad skal jeg nu? Vi skal ind i en butik. Først åbner en kvarter. Så venter vi. Lad os se på en stor næs. Kæmpe lidt med kulden. Men nu er vi kommet hen til Kurfürstendamm, hvor vi skal se, jeg kan næsten spotte et julemarked. En gang til! Og de har det samme i alle julemarkeder. Men man kan jo ikke få for meget jul. Eller butikker. Thank you.
så er der mad. Og se lige i vores udsigt. Ud over julemarkedet. Bliver du mæt? Kan du være med at filme? Som til vanligt ned og tilbage. Det er jo ikke pænt. Hey. Masser i. Nu har vi hvad? Ej, det passer perfekt. Nu har vi spist henne på Kofjersen Damme. Og nu er vi tilbage på Alexanderplads ved julemarkedet. Og prøver en sidste gang at finde en jakke til mig. Hej. Nu er vi kommet tilbage på hotellet, og klokken er omkring 8:30. Og det tog lige lidt længere tid end forventet, fordi i den vogn vi var i, skulle med den der ubarn. Der var der en, der fuldstændig, ja, gik krampe og fik et anfald. Men altså, folk sagde, det var fordi han var narkoman og nok havde stukket sig med noget, som han ikke skulle. Så det skete en meter fra, så det var ubehageligt. Så stemningen lige nu er en lille smule trykket. Det var ikke lige særlig sjovt. Men altså, ja, jeg tror, de havde styr på det, at han vågnede op igen. Men det var godt nok ikke godt. Så don't do drugs. Det er mit budskab herfra, men vær ærlig, hvad der sker. Okay, vi er kommet i bedre humør, fordi jeg lige fik snakket med min mor. Og nu har vi sat, lad være. Nu har vi sat Harry Potter på igen. Fordi vi ikke er blevet færdige med den, så nu ligger vi bare og hygger med det. Nå. Og skal vi bare hygge med det. Og så skal vi tjekke, og så skal vi tjekke tidligt ud i morgen. Lad være. Hej venner, ja, I skal ikke tage det med næsen, men det er fordi, jeg simpelthen har så tør hud rundt om næsen, så derfor har jeg fedtet den ind i creme. Det er lækkert. Vi har lige set slutningen af Harry Potter og Halvblodsprinsen og set The Deathly Hallows Part 1. Apropos, hvor fanden siger det lige, når jeg lige siger Deathly Hallows? Ja. Og nu er klokken 12. Så vi skal i seng nu, for vi skal op klokken 8 i morgen, så vi kan tjekke ud i ordentlig tid. Og så komme ud og se nogle ting ude i Berlin, inden vi skal hjem. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her vlog her. I kan vide snart, hvad I skal gøre, hvis I kunne lide den. Der kommer nu klar lige. Hvis I kunne lide den, så giv det en tommel op. Husk at subscribe til min kanal, det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Vi ses i min næste video. Hej.